Ja, du skal så udnytte den der udflydningsevne, hvad hedder det? Ja. Men du kan ikke tegne ud om stregerne, hvor du ikke vil have det til at flyde ud. Nej, du kan bare lade det flyde nogen steder, ikke? Altså før vejen op til Mulsborg. Okay, ja. Var det ikke sidst? Så er det godt, at det er. Ja, det er Kate Svendholm, er det ikke? Det har jeg i hvert fald skrevet. Hvad? Det er Kate Svendholm. Ja. Det ved ikke, om man skal skrive på plakat. Jeg tror, jeg vil godt have nogen, hvor der ikke stod noget på, tror jeg. Hvor de bare er selvstændige, ikke? Nu skal de have en ny plakat, der skal afprogrammere den igen på en bedre kvalitet. Nå, skal jeg bruge de gamle, hvis jeg kan finde de gamle film. Jeg mener, jeg har dem. Jeg har filmen, de er helt store. Har du det helt store film? Ja. Altså, som vi brugte på trykke den store plakat. Nå, prøv lige, hvor er de henne? Den berømte Hans Krull og hans berømte med Aarhus. Jo, så er du op eller nej, men det kan man. Det er det, jeg rører, det er, at jeg har ført ind høn igennem. Og så siger det nogle meget, meget, meget høje bankelyde, som man får dyrpropper i, og så sådan en dims i hånden, som man kan